Brian. Ja, hvad siger du det? Oh. Jeg skal pip. Han er også vulgær, hører du? Pinedød. Jeg skal Også det? Kan de komme ud? Alvar! Hys. Hyser de af mig? Ud! Det er ikke. Ja. Hvad skal man med advokater, når de kan få en frikendt? Åh, min egen Gabriel. Ja, min nussemussepusse. Men hvorfor 10 dage? Ja, kan du tænke dig? Du kender ham, Rankuk, min ven dommeren. Var det ham, der dømte? Ja. Det er en nydelig ven, må jeg sige. Ja, han kommer ind i retten i lang kappe, på ryg og alt det pjat. Dags, Habarankuk, siger jeg. Ikke et ord, deres navn, siger han. Hvad siger jeg, deres navn, siger han? Jamen, Habarankuk, siger jeg. Har du fået mølle på ryggen? Og så fik jeg 5 dage til. 10 dage, 10 nætter, hvad gør jeg? Nå, går du lidt i operan så længe? Du elsker sang og musik. De har fået en ny tenor, så er jeg fri. Du ved, hvor det keder mig. Jeg må jo gøre, som du siger. Ja. Nå, nu må vi disponere. Jeg må have mit ring på, Adele. Jeg må have mit sidste måltid. Jeg skal møde til afsoning umiddelbart efter middag. Ja. Den nye fængselsdirektør kender ikke til pardon. Kommer jeg ikke, bliver jeg hentet. Ja, Adele. Ja, vent lidt. Rosalind, find det ældste og mest usle aflagte tøj, jeg ejer. Ja, jeg må demonstrere min fag for denne politisat. Ja, Adele. Send bud til Hotel Den Grønne Kakadu efter den dømte sidste måltid. Først en konsumé duble kogt på halestykket. Tænk på fruens nerver. Så tog du sin østers, salte som havet, skønne som havfruer. Så bryster unge duer. Ja, kilden. Åh, ja. Farseret med gåselever og garneret med grønne ærter, petit pois à la française. Så gorgonzola, tarte à la rosini for at hylde min kones musikalske interesser. Jean-Bertin, Chateau Latour. Åh. Jeg fatter ikke, du kan få en billig. Du forstår det ikke, du er puritaner fra provinsen. Du spiser for at leve. Jeg er viner, jeg lever for at spise. Dr. Falke. Skønneste blandt kvinder. Servus, kys de han knædige fra. Modtag disse blomster som en ringetrøst. Tak. Nej. Gabriel, gamle ven, er du hjemme? Jeg troede, du var begyndt at zone, og derfor kom jeg for at trøste din kone. Ja, den rimede, hva'? Du er dog en taknemmelig sjæl, Gabriel. Ja, du behøver jo ingen trøst, vel? Du får 10 dage i en lille, yndig, stribet fangedragt, uden næringsårer og med tid til eftertanke. Ja, cigar, portvin. Hvad skal jeg tænke over? Din blækkede samvittighed. Ja, ja. Som for eksempel, da du efterlod mig i det der springvand foran slottet. Åh, oh, som flagermus, hva? Ja, hævnen venter, min søde ven. Trøst dig nu hellere, min stakkels Gabriel, mens jeg pakker. Der er intet, jeg hellere vil, kære fru. Gabriel, ja? Hør efter. Ja? Jeg har en invitation til dig til i aften. Hey. Kvinder, oh. Champagne, souper, bal. Umuligt. Jeg skal jo i brummen. Ja, men det er da først i morgen. For at sove rusen ud, ikke? Jamen. Hvad med min kone? Ja, hun tror, du skal ikke have shotten, ikke? Så du siger bare farvel, lille tusse, lussepusse, eller hvad du kalder hende? Tusse. Nussemussepusse. Nå, ja, men så må du sige det til hende. Og jeg sørger for din immunitet her i nat. Jeg kender fængselsdirektøren. Og prins Orlovski ønsker at se dig. Jamen, han kender mig jo slet ikke. Nej. Det er jo derfor, at han ønsker at se dig. Og nu kan han slet ikke vente længere. Hvordan? Jeg har da fortalt ham, hvor fantastisk morsom du er. Ikke? Dit hvide, din charme. Du, selv dit repeterur har jeg fortalt ham om. De utallige kvinder, du har forført. Alene ved, hvad det ja. Og endnu har ikke nogen kvinde lukket det fra mig. Men Gabriel, fortæl mig, hvad er det, du gør med det ur over for pigerne? Nå, det kunne du lige at vide, hva'? Jo, ved hvad? Jeg kontrollerer deres puls, så går resten lidt som en leg. Det er genialt, kære ven. Ser du? Genialt. Træk det godt op i aften, du. Du får hårdt brug for det. Kaviar, champagne. Damer, siger jeg. Nej. Skønne kvinder fra balletten i Rusland. Balletten i Paris. Enkelte fra Wien. Prinsen af Samler, ved du. For øvrigt. I minder fantastisk om hinanden, du og prinsen. Det siger du ikke. Prinsen er også dyrker af 3/4-delstakten. Maja, han
danser nu ikke så godt som du. Mener du det? Ja. Ja, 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 jeg danser vist ikke så dårligt. Du har garage, naturtalent, ballon. Nå, hvad siger du så, Gabriel? Jeg siger top. Godt. Jeg sørger for din inkognito i aften. Jeg introducerer dig som marquis, et eller andet, fra Brasilien. Brasilien? Det er da ikke noget. Ikke noget? Hvorfor er du ikke det? Det er et stort, pragtfuldt land, Gabriel. Det kan jeg godt sige dig. Og det ligger meget langt herfra, så intet kan opdages. Åh, nej, du har ret. Ja, du tænker da også på alt, Falke. Ja, det kan du tro, jeg gør. Kom med mig til souper, det er ganske tæt herved. Før du i dit stille kammer lukkes ind til alt din jammer, du må ud på livet gå for at have lidt at tære på. Balleriner let sig svinger smukke råber fra balletten skatte råber. Du for dem vil blive præsenteret, svinger dem i takt. Altså kom min ven, kom, for som sagt, for som sagt. Til fest og til ball, vi alle danse skal. Du bruger dit ur, og de falder for din kur. Og uden skrubler det hele går, fordi i fængslet du angret for. Og nu et må gøres, min ven, i fald at cellen ej skal, så gøres skal. Ser du det nu? Jeg ser det nu. Du ser det nu, vi ser det nu. Men Rosalinde må ikke vide, inden du kysser farvel til i tide. Siger godnat, min missekat. Nej, nej, min søde musepusser, musepusser. Ud af huset slister jeg mig hurtigt som en kat. Og medens hun sover bedst, går du ikke just i arrest, men hen til den himmelske fest. Med dig til den himmelske fest. Jeg fører dig ind som fremmed, Marquis Renard, det navn du har. Intet du så kan risikere, vil du? Ja, men jeg er nervøs, du. Du må. En grund. Den grund er da gyldig, for din sundhed du er skyldig. Ja, jeg tror, du har ret, uden fest har jeg det slet. Og uden skrubler det hele går, fordi i fængsel jeg angret for. Jeg håber, min ven, du er sikker til morgen, du er mere rolig. Jeg kan ikke mere stå imod samtidig. Hurra, du sprænger din lænkersteg. Ballok, stald, champagne, brus, hvad man gør og hvad man siger til balletten, søde piger, finder bort i sus og dus. Ballok, stald, champagne, brus, hvad man gør og hvad man siger til balletten, søde piger, finder bort i sus og dus. La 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 la. Hvem var i alverden er de foretager? Det er yoga jo. Jeg underviser. Ja, så. Det er for blodomløbet. Ja, for at klare det stillesiddende liv. Ja, den eventuelle fængselspsykose. Oh, hør, Gabriel, apropos fængsel. Jeg må hen og opsøge fængselsdirektøren og introducere ham til i aften. Jeg mener, introducere dig til ham til i aften. Ja. Servus, gamle ven. Servus. Servus. Ja, servus, kære venner. Ja. Hør, Gabriel, husk, hvad vi har aftalt om i aften. Ja, jeg skal nok komme i form til strabasserne. Kære frue, når de får en lille ledig stund, så læs omhyggeligt denne billet. Servus, kys de hand. La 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 la